i gang. Med hygge i kærlighed og fest og sang. Små ved skænses og det og hit. Der er sket en del, og det er fint. Der er sket en del, og det er fint. Skål i krogskuden, tag jeres glas. Sæt jer tilbage og er lidt tilpas. Nu kommer bomberne på må og flå, og for nogen kommer de lidt tæt på. Nå, goddag Thor. Goddag Måns. Det ser du også er på gåben i dag. Ja, Den er måske til opladning. vi skal have deres op i svig. Ja. Hvor langt kan den i grunden køre på sådan en opladning? Ja, vi kører gerne en tur i vandkant og tilbage igen 8 gange sammen med hunden. Det er lige det, der sker på en opladning. Ja. Jeg mener, den kan da køre 75 km på sådan en opladning. Ja, eller? Ja, det er godt nok aldrig prøvet, men det er foreskrevet brugsanvisningen jo da. Ja. Hvor det passer. Hvor det passer. Sig mig engang, hvor fanden han blev Jynke her, du, formanden. Ja, det ved jeg sgu ikke, du. Jeg har bare fået at vide, at vi skulle mødes her, om det skulle ikke undre mig, at han igen kom for sent. Det var vi skulle jo da mødes til præsentationen. Det var han. Så. Ja, der er jo sådan lidt pladser her i dag. Jamen, det er jo Jynke for helvede, det er jo med præsentation af den her nye forening, du. Nå ja. Ja, Gerhals Engle, du. Nå ja. Ja, det var også derfor, jeg har lige taget den her med. Det var måske på sin plads. Skal vi lige have, jeg har lige oplukker. Ja, det var jo den her kampsang, vi har snakket om, men det kunne godt være, at vi lige skulle... Ja, vi må heller lige have skyldet. Ja, det måske også pine en lille ind i. Ja. Du har ikke noget til hunden. Nej, det har jeg ikke. Så skål. Jeg er faktisk lidt træt af den hund, for den går og stiger i rabatter. Det er lidt træt som skrive nu. Men fanden går der 4 stræk på. Ja. Nå, vi må til. Ja. Vi skal jo have den. Ja. Vi drøner gennem Gærby. Vi er på gaderne på ny. Vi kører 15 kilometer i timen derude. Solen blinker i et bakspejl. Krisevis af hårene tuder. Vi er på Stokkebrovej om lidt. Og den kan ikke gå for lidt. Rykker knappen i bunden og drøner derude. Vi firer ingen og gaden. En scooter er fra sagen. Vi drøner gennem Gærby. Vi er på gaderne på ny. Vi kører aldrig efter nogen biler derude. Børnene dømmer, hopper og springer, når de hører Gærdsenglen i ringe. Der ude står håndlægning og
gennem Gærleby. Vi er på gaderne på ny. Der hun er på moden trusser og ønsker derude. Lad mig finde bilerne venter. Lad mig finde bilerne venter. Vi er ikke bange for nogen. Heller ikke for konen. Vi trykker knappen i bunden og lønner derude. Vi er ikke fra gaden. Vi kører her fra staden. Vi er ikke fra gaden. Tak for helvede, ja. Tak. Så lige lidt frem igen. Hvor fanden? Det var som om vores stjørne det her. Jeg kan se, nu holder TV2 her i byen igen. Det er ret tit, de er herude i den her by. Jeg ved, hvad der nu er sket. Goddag, Lotte. Goddag, TV2. Vi kommer jo, fordi du er jo kendt for sådan flere gange i løbet af året at stille op og fortælle lidt om, hvad der sker her i Gæring. Og vi har ringet til dig for at høre, om du igen vil hjælpe os med at finde frem til noget. Ja, hvad drejer det sig så om denne gang? Ja, vi har jo hørt en masse halvhistorier, og på TV2, der gør vi jo alt for at kende den fulde sandhed. Ja, Så. hvad er det for nogle historier den her gang? Jamen, vi har hørt, at den lokale farmand Arne Salling Jensen, han skulle være kommet til skade op til flere gange i årets løb. Blandt andet har han fået en øjenskade. En øjenskade? Ja, han skulle have fået en ret alvorlig øjenskade, og han skulle være øjenvidne. Nej, det kan jeg ikke huske noget om. Nej, det kan godt være, men du var der. Var jeg? Ja. Vi har et par kilder. Nå, nu ved jeg det. Det var bestyrelsens julefrokost, så. Ja, men det var altså et blåt øje, han fik. Arne, han skulle danse med Næren. Næren ikke fra Kroskolen, ham kender du ikke. Nej. Det var også lige meget. Men Arne skulle danse med Næren, og Sten Hansen, han skulle føre den. Men det gjorde Sten altså ikke ret godt. Så Næren ramte Arne ved øjet, og han fik en ordentlig revne og et blåt øje. Det lyder temmelig alvorligt. Nu ved vi så, at formandens kone arbejder på skadestuen, og kan så en tur ud omkring hende. Nej, for nu skal han ikke blandes ind i. Nej, ved du hvad, Sten han hentede kluden op i baren. De har lige brugt den til at tørre en masse spiritus op med, så det er jo effektivt så overraskende. På trods af omstændighederne, så viser det sig, at Arne han bliver ikke klogere, for han var faktisk sammen med Sten igen et par dage efter, eller i hvert fald tæt derpå. Er det korrekt? Ja, det var så allerede dagen efter, at de to, Arne og Sten, sammen med alle deres tømmermænd, de skulle fælde et træ ud ved Arne. Træet væltede, Arne løb, men ikke hurtigt nok, så han fik træet over så og fik en meget alvorlig skulderskade. Har det så fået nogle fatale konsekvenser for Arne? Ja, det siger han i hvert fald. Han siger, at han har sådan et problem med at få armen op og få pungen op i lommen. Men det er der jo ikke noget nyt i. Og vi kører ellers kun med nyheder her på kanalen. Vi har også ladet os fortælle, at den lokale minkfarmer Heinrich Trane skulle have fået en mindre hjerneskade ude på farmen. Er det noget, du kan bekræfte? Ja, altså hjernen har nu ikke taget mere skade, som dig og have. Men altså det er da rigtigt, at han har haft et mindre uheld. Kender du noget til de nærmere omstændigheder omkring det uheld? Ja,
det var ude på hans minkfarm. Der havde han jo sådan i hovedhøjde, sådan, han er ret højt, ikke? Så i hovedhøjde har han trukket et elhegn. Det er sådan for at holde katte og andet småkravle ude af hallerne. Og så en dag, så vågnede han op. Han lå på gulvet ud, og han går ud som lys, og han ved ikke, hvordan han endte der. Jamen, altså er han slået ned? Var der vidner til ulykken? Nej, det var der ikke. Han var helt alene, men han har jo så heldigvis også fået installeret noget videoovervågning. Han skal jo følge med i det hele jo. Så han kunne jo så efterfølgende se, at han havde ramt tændingen ind i hegnet, danset sådan 3, 5, 7 gange rundt om sig selv, og var gået ud som lys. Det er noget, man gør her i Gærde, det med at gå ud som et lys. Vi har også fra højere sted fået at vide faktisk, at Allan Dantoft, han gik ud som et lys i kirken. Ja, det var til fastlagtsgudstjenesten. Der skulle Allan jo klædes ud som dykker, og selvfølgelig i rigtig dykkerkostyme, som jo var meget tung og meget tæt at have på. Og han fik jo også ildflasker på ryggen, men altså, han glemte jo at tilslutte dem, ikke? Så oppe i kirken, der fik han så et ildbefindende, så præsten hun måtte op og have fat i det der hellige vand der. Og det hældte hun så igennem snorklen, og så fik hun heldigvis liv i ham igen. Altså, ja. Så det endte der. Og der kunne ikke ske nogen hjerneskade og ingen drukne ulykke. Nej, det kunne der heller ikke. Og der blev heldigvis heller ikke begravet til selv. Undskyld. Nå, har du fået hovedstandfald? Jeg tror, at TV2-rapporterne har influenza. Ja.
Nå. Nå, Per. Nå. Ja. Bettina og mig, vi tænker jo ellers på at tage en bedre ferie til Thailand nu. Ja, ned i varmen du ved. Fin betjening og alting, og en masse små lækre rings med paraplyer, du ved. Nok ingenting. Det kan jeg sige dig. Det er sådan noget, det ved jeg ikke så meget. Nå, I tager måske ikke sådan på ferie, der er Susanne? Nej, jeg tror, vi er nøjes med at tage på landbrugsmæssig gamle Esben. Nå. Ja, der er så lidt mere personligt ungskue over i Herning, dog. Det er sådan nemme noget, der rykker, det kan jeg godt sige dig. Sidste gang jeg var derovre, der købte jeg sådan en fejemaskine, dog. Nu kan jeg bare ræse op midt mellem køerne, dog. Så får jeg det hele væk en gang. Okay. Ja, det vil så sige, at kosten til det her fejemaskine, jo, den er jo godt nok lidt dyr, dog. 392,5. Ja, plus moms, så godt en plovmand over hos Lindberg. Ja, der er jo godt nok lidt mere gammeldags nu. Jeg bruger sådan en almindelig kost som den her. Jeg bruger godt nok en kost om måneden cirka. Men sådan et hoved, det koster 45 kroner nu. Og plus moms, det er 56,25. Sådan. Ja, sådan er det. Har du så nogensinde prøvet at have haft besøg i din stald? Nej, altså, du ved sådan, hvad jeg får inviteret folk og sådan. Ja. Jeg holdt åben stald her for ikke så længe siden, og jeg kan godt sige, at der kom så mange mennesker dog, så ikke engang du på Sommerland på en god dag, de kunne være med. Det kan jeg godt sige. De holdt i kø dog. Ja. Det der randzonelov der, det er ikke nemmere med, hvad synes du? Der har de godt nok været meget kreative. Ja. Jeg tænker næste gang, når de reviderer loven, så bliver du randzonen over til kirkegårdshegn og kobbeltræer og hegnspæl i det åbne landskab. Det skulle sætte ned i grundnummer. Det skulle nok være. Nej. Nå ja. Sådan. Det første forårstegn, du ved, lærkesang og sådan, det kan de jo da lige godt ikke tage for os. Lærkesang? Ja. Jeg tror, det første forårstegn, det er, når du sprinter gylde over helt gærent mig. Det er så. Det er vist lige vildt nok, er vigtigt. Men op og så står vi også lidt mere gammeldags på den der. Vi kører fastkøling nu, som du ved. Og vores kø, de står sådan i bækslagsovnen, og så skier de og pisser ned i vejen der. Det er sådan en gammel også, sådan er det. Ja, det er ikke en langt mere mekaniseret, dog. Jo, det tænker jeg. Ja, og fuld automatisk udmodningsanlæg og malkerobotter, det går bare ud af det, kan jeg godt sige dig. Det er noget, der rykker. Rykker? Det forstår sådan lidt. Ja, det forstår jeg nemlig godt, for vi kommer så også noget, så banker vi på gammeldags, så vi rykker også lidt i kasser. Ja. Og så en gang imellem, så får vi også besøg af klovbeskæren, du ved, sådan til lige oven slånden og sådan. Ja. Jo. Så det? Ja. Jamen, jeg må se den også hellere til ikke til Bettina Beauty, dog. Ja. Det er ikke onsdag i dag, mand. Ikke sådan. Vel? Nej, det er køren, dog. De skal ind og have lipgloss på og polere hånden, jo, og lidt manikyre og sådan, dog. Vi får en fin kontrakt inde med hende, dog. Kan jeg godt sige dig. Du tror ikke, jeg skulle få den gamle kog, du har der med ind? Det kunne godt være, det var en god idé. Jamen, ved du hvad, jeg tror sgu lige, jeg trækker afsted med de her to. Det er bare jo. Det er godt være, hey. Mit navn, det er Per Brun. Jeg er en gammeldags bonde. Jeg dyrker med flid mine 120 hektar. Dem overtog jeg efter min far. Ja, jeg er en lykkelig mand. Jeg er en lykkelig mand. Jeg passer jorden så godt som jeg kan. Jeg er en lykkelig mand. Og for os, når jeg er kørende ud, de skal have noget frisk luft på deres hud. Men når regn og vind, det så rusker godt i deres skin, ja, så vil de faktisk også gerne ind. Når køerne de så er kommet ind, så finder de selv deres pind. Og så rykker vi i patter, sådan cirka 2 timer om dagen. Så er der også gevinst.
Okay. Og ved du hvad? Det gør hun hver eneste dag. Pigerne, de hjælper også til. Men de synes, at bønderne, de mangler lidt sti. Da de går i skole, der aner de jo ikke. Det er så vildt. Men jeg er en lykkelig mand. Jeg er en lykkelig mand. Jeg dyrker min jord så godt jeg kan. Jeg er en lykkelig mand. Ja, jeg er en gammeldagsbom. Mit navn, det er Fabro. Jeg passer min køer, og jeg passer mit land. Jeg er en lykkelig mand. Jeg er en lykkelig mand. Og jeg gør alt, hvad jeg kan. Jeg passer min familie, mine børn og min mand. Jeg er en lykkelig mand. Jeg blev inviteret i aften til at fortælle lidt om myndighedernes problemer med gærlig det forløbende år. Og jeg har været inde og kigge på vores døgnrapport, og der har fundet følgende sager, som refererer til gærlig. I har briller på også. Det første vi har, det er et forsøg på brugsteori af motorkøretøj ved Kvikspar. RY 21837, en Koksgrå Citroën. En overvågen borger i Gærde bemærkede i dag en meget mistænkelig Christian Jensen fra Øvre Gærde, der med nøgle forsøgte at stjæle en låst personbil foran forretningen. Overhaven mislykkedes, da det ikke lykkedes for Christian Jensen at få det medbragte nøgle til at passe i lås. Ved henvendelse fra den overvågende borger opgav Christian Jensen overhaven og undkørte fra stedet i sin egen bil. Ord til nøglen i øvrigt passede. Så har vi et mistænkeligt forhold fra Troldhøjvej hos familien Hansen. Der indgik anmeldelse fra ejendommens beboer Sten Hansen om, at der var hørt mistænkelige lyde på ejendommen, især i stuehuset. Lydene lød som snoren og kunne måske hidrøre fra skader på varmesystemet, indbrud eller skadedyr. Ved nærmere efterforskning viste det sig dog, at beboeren Sten Hansen tidligere på dagen havde kørt familiens bil ud af garagen, og den stod nu ude i gården med startet motor. Så har vi noget krigsoverskridende kriminalitet. Det er, vi har modtaget fra Skagen af. Efter sommerferien modtog vi anmeldelser fra Skagens politi om, at herboende borger Svende Axelsen. Skagens politi anbefalede, at Svende Axelsen blev indkaldt til fornyet orienterende køreprøve og herunder læge- og synskontrol. Skagens politi havde i flere tilfælde observeret Svende Axelsen, der til trods for særdeles god skiltning kørte mod ensretning i byen. Pågældende havde hver gang undskyldt til mand, at han ikke var kendt på stedet og ikke havde set de opsatte skilte. Det undrede Skagens politi, hvordan det var lykkedes familien Axel at finde til Skagen. Så har vi et færdselsuheld ude hos landmand Jonsen på Gærde Mark. Han anmeldte, at hans indhegn til køerne var kørt ned af en knallert. Anmelderen havde udvekslet generaler med modparten. Årsagen til uheldet er, at modparten Peter Møller under forbikørslen af indhegningen ville tillade anmelderens køer. Under optællingen overså han, at vejen svingede.
En anden påkørsel beboer på Marsholsvej første vendeplads. Der indløb flere anmeldelser om, at mindre påkørsler af stander, postkasser, træer med videre. Og der er en mistanke til en af vendepladsens beboere, Søren Stilling, hvis bil til stadighed ses at have været skillige buler. Der er dog ikke gjort konkrete iagttagelser, der bekræfter dette. Borgerne opfordres til at rette henvendelse, så frem de gør iagttagelser, så vi kan komme det uvæsen til livs. Så har vi også haft nogle arrangementer, kommer med hos os. Der har været traktortræk for mindreårige. Og til dem, som ikke er bekendt med det, er konkurrencen for deltagere under 15 år og for mindre køretøjer, som havetraktorer osv. Og igen i år, så blev konkurrencen vundet af æresdeltageren Jens Højer for sin modificerede snescooter. Han vandt med 3 træk alle fuldbud. Der har også været nyregistreringer omkring Gærne. Det er Peter Axelsen, der har anmodet om at få sin nye 15. traktor registreret med ønskenummerpladen PA15. Traktoren skal efter det oplyste anvendes til skovdrift i en nyanlagt skov ved bopælen. Så har jeg nogle nyheder, som er lidt politisk omfindtlige, og som ikke har været omtalt i dagspressen før. Og det har vi først til skadekomst. Det er tidligere formand for og nuværende bestyrelsesmedlem af Borgerforeningen, Niels Andersen, der under kørsel på cykel i skoven omkring slottet har pådraget sig skader i ansigtet. Skaderne skyldes et styrt for stor højde, i det han stod op på cyklen, da styrt skete. Styrtet begrundes i stiernes ringe forfatning, og der er via Danmarks Skovejerforening frem til en klage til skovens nye ejer, med anmodning om, at stiernes vedligeholdelsestilstand bedres betragtet. Der har også været en tingskade. Det er tidligere byrådskandidat Allan Dantoft og købmandinde Lotte Dantoft. I forbindelse med aflæsning af parrets bil bakkede Allan Dantoft til parrets garage. Herunder glemte han, at han havde åbnet bagklappen, og det forårsagede store buler i bilen, da bagklappen blev revet af. Der er nu fremsendt klage og erstatningskrav til Norddjurs Kommunes tekniske forvaltning, som har udstedt byggetilladelse til garagen. Og det var, hvad det var for døgnrapporten. Det var godt nok en lang cykeltur. Ja, far. Jeg går nok også helt træt i benene af den lange cykeltur ned fra Skanderborg. Ja, vi skal lige have fundet den der shelter. Der stod her i brochuren, at der var en del shelter her rundt omkring i byen, hvor man går overnatte gratis. Så det skal vi lige have fundet. Nå, men er du helt sikker på, at der er helt fred og ro i den her by? Ja. Og det ikke er ligesom hjemme i Skanderborg der, når der er festival og alt det? Ja, jeg rolig. Det her, vi er, nu her, der er vi så langt ude på landet, at jamen, det har ingen, der bor næsten ingen mennesker herude. Næsten ingen mennesker. Okay. Og der står her, at Gade, det er byen mellem skov og strand, med mange kulturminder, og det hele det under fred og gamle idylliske bindeværkshuse. Så hvis du ikke er bange for stille, så er det her. Okay? Ja. Sådan. I gavens dybe stille ro, hvor i nat vi to skal. Vi fundet har ej lyd af elgitar. Af cyklen helt fra skanner på, og har nu siddet snor. Vi skal lidt shelter finde her, hvor fred og hvile er.
vi sove i nat. Okay, far. Ja, det er så skrækkeligt. Det er, vi er flygt. Det er et flygt. Det her, det er noget forfærdeligt nu. Ja. Vi gemmer os her. Hvor? Ja. Vi er væk nu. Ja. Det er nok fordi jeg trænger til at få kanonen let. Jeg er så frygtelig stille her i denne lille sted. Et par kanonslag her og der kunne virkelig gøre mig glad. Susu siger jeg er en meget dum betjent. Siger min barndom aldrig helt er et. Bomberne de springer, når jeg holder fest. Ørepropper er der til hver kvist og siger bum, bum. Jeg føler sammesagen, jeg skræmmer både mennesker. Uden og kant og siger bum, bum. Jeg elsker larm og støj, kanonslag og raketter kommer høj. Selv når jeg sover, kalder jeg det ned. Sang med AC/DC giver mig gåsehud. Så kommer Sus og kravler ind til mig, hun er så varm. Så ligger hun og sover trygt i lovens lange arm. Sus siger, jeg er en rigtig sød betjent. Og jeg føler synes alle streg. Men når det bliver weekend, er det galt igen. Jeg tager ud og kommer ret sent, men det siger på. Jeg samler både mennesker, uden og kan det sige jeg elsker larm og støj, at nogen der over kæmper kommer høj. Det siger jeg elsker sådan et sted. Jeg samler både mennesker, uden og kan det sige jeg elsker larm og støj, at nogen der over kæmper kommer høj. Hold væk! Hallo. I kan sagtens, I sidder dernede, ikke? Før Jens Peter vist hjemme på weekend. Jamen Hågaard, kom du bare nærmere det. Så tror jeg ikke, der sker mere. Hvad fanden er det for nogle skrald, der står der? Det må jeg nok sige dig. Ja, dag Hågaard. Hvad så? Nå, Hågaard, jeg hører, at du sådan er begyndt at uddelegere arbejdet og ansætte folk. Ja, jeg tænker på dengang, du skulle lave den der flagerlig til Bytorvsjubilæum, eller Bytorvsfesten. For helvede, jamen det er jo bare Peter Sømmer, du. Han skulle lave det grove, så tager jeg sgu selv af fint spekulere, du. Okay. Nå. Var du ikke over at høre børnene synge til Hekseringene Festival? Ej, for helvede, jeg giver sats, at jeg ikke høre på sådan et spektakel, du. Det kan jeg sgu ikke klare, du. Nå. Ej. Der var ellers mange gode. Ja. Nå, hvad går du så herovre? Jamen, jeg går og høster en hæk i ny og næ, og jeg skal jo også køre madammerne til vaccination. Så skal jeg ryge lidt skrald af vejen ind imellem. Ja. Nu
var der forresten, jeg skulle lige hen med ham der, og i det bitte blå hus, ham kunstneren, og hvad fanden er der nu, han hedder? Og Henrik. Henrik, ja. Jeg kunne sige, så det er ikke se forskel på, hvad der var skrald med på. Jeg så hele året. Jeg så hele lortet. Små slag. Nå, hvad her det? Du købmand, har du en ven? En ven? En ven? Ja, det tror jeg, jeg har. Har du en rigtig ven? Ja, altså, jeg har jo alle. Han er jo gift med, han der min ven. Gift med, ja, for helvede, man. Nu har du en rigtig ven for satan. En oplukker for helvede. Danke schön. Okay, nu kommer TV2-filmene igen. Nå, ja, jeg skal sige sådan en, ikke i fjernsyn, så... Jeg har smuttet. Så må du jo flette det. Ja, det var. Slet selv. Håber, du glemte noget skrald. Du glemte dit skrald. Nå, Lotte, det gik jo fint med det sidste. Der var ikke noget, der hverken skulle glemmes eller redigeres. Men det var da heldigt, så vi ikke skal tage det op igen. I mellemtiden er der kommet lidt flere kort ind fra redaktionen med lidt mere... vil jo gerne være en by i udvikling med byggeri og så videre. Hvordan står det til herude? Jo, det går rigtig fint med alle ombygningerne herude. Og vi er, synes jeg, vi er gode til at bruge lokale håndværkere. Du tøver lidt? Nej, det synes jeg ikke. Jamen hvis kvaliteten den er helt i top, så kan der jo ikke være noget galt i også at have gang i den vækst. Nej, det er der ikke, men altså nu for eksempel Jan Brøgner, han skulle jo lave VVS-arbejde nede ved Kirsten og Heinok i deres nye badeværelse. Men hvis han er VVS-mand, så er det vel ikke noget. Altså, det gør han vel bare. Ja, det skulle man jo tro. Altså, der kom der vand ud af hanerne i hvert fald. Men altså, man skulle nok lige ommøblere lidt op i hjernen, fordi at der kom varmt vand ud af den blå hane og koldt vand ud af den røde. Men alle kan jo lave en enkelt fejl. Også en gavet håndværker som Jan Brøgner. Ja, en enkelt. Det har man da lov til. Men han har gjort det samme 2 gange nede ved Allan og mig. Det lyder ikke, som om der er vækst i ham. Det er der til gengæld ved Dorte og Karsten. Vi kan se, de bygger endnu. Ja, det gør de. Det er det evige byggeri. Og nu har de brugt rigtig lang tid på at fælde havens eneste træ. Det lyder som en stor opgave. Ja, det var det. Den var så stor, så de på Facebook efterlyste en flishugger til kronen af træet. Nå, jamen, så kan man også sige, så var det jo hurtigt væk. Nej, det var det ikke. Fordi Tim, den dovne valg, han skulle lige flytte hjem fra Norge og hjælpe med at rydde op. Findes der sådan en nogenlunde fornuftig forklaring på, hvorfor Tim skulle komme hjem og rydde op? Ja, fordi de skal være færdige med alt det byggerod inden Tims konfirmation. Ja. Hvor er det, han bliver konfirmeret den valg? Tim, han skal konfirmeres samtidig med, at han skal have sølvbryllup. Tror jeg det. Ja. Så er der ham, Jakob Rasmussen, op ved kirken. Jeg synes da efterhånden også, at det har lignet sådan en byggelejeplads op foran ham i nogle år. Ja, det smitter lidt af deroppe i Gejle. Ja, det gør det. Hvad med alle de forbedringer, han... Nej, hvad laver Jakob? Han arbejder som smed i Aalborg. Okay, hvad så med alle de der forbedringer, han skulle have lavet på hus og have? Hvad med dem? Jamen altså, Jakobs far, han går derop hver uge og ordner haven. Og Jakobs mor ordner så huset. Og så kommer Jakob hjem i weekenderne. Nå, men så får han vel lavet lidt, når han er hjemme i de weekender. Nej, han er hjemme 5 minutter for lige at se, hvad de har lavet i løbet af ugen, og så går han på druk. Eller ikke hele weekenden. Nej,
Nej. Kun om fredagen. Men så ligger han også i sengen resten af weekenden med tømmermænd. Det har også lange udsigt for sommer. Vi har så været lidt rundt for at kigge bare, hvad sker der i Gærde? Det har vi jo sådan lidt ry for godt at vil vide. Ja. Op på Marshøj, eller i hele byen i øvrigt, der løber der en del løse hunde rundt, men specielt op, specielt op på Marshøj, der så vi en stor sort labrador med en træskostørrelse 48 i munden, og vi kiggede på skiltet, vi stod der sakker. Sagde du træskoen, det var størrelse 48? Ja. Jamen, så, det var Frans' træsko. Så stod der Sakko. Det kan være på hundeskiltet. Ja, det er så en stillingshund, Sakko. Ja, den render ned til Frans og henter hans træsko. Frans, han har nemlig lært den, at han skal komme ned, så skal den stikke hovedet ind gennem kattelemmen, og så skal den stjæle hans træsko og rende hjem til Søren. Det undrer mig lidt, hvorfor i alverden skulle Frans lære Søren Stillings hund at gå ned til ham selv og stjæle en træsko. Kan du slet ikke regne det ud? Nej. Nå. Jamen det er jo fordi, når så Sakko han kommer hjem til Søren med Frans' træsko, størrelse 48, så ved Søren jo, hvor den hører til hende. Og så skal Søren jo ned og aflevere den der træsko, så skal han have 2 hjemmebrygget øl med for at sige undskyld. Det lyder som et godt arrangement. Ja. Jeg ved ikke, om det er Frans eller Søren, der er på det. Det er en win-win situation, kan man sige. Ja. Men deroppe på Marshøj, der løb der sådan en lille rund kvinde rundt i nattøj og med morgenhår. Har du nogen idé om, hvad det kan være? Ja, det har jeg læst ind på Facebook. Er det noget, vi må få noget at vide om? Ja, det er vores private vagtværk. I nattøj og med morgenhår? Ja. Nej. Det er Vibe. Frans Vibe. Men hvorfor? Det var fordi Vibe, hun var oppe i nat, og så hun, at ude på vejen, der holdt der en mistænkelig bil. Den hørte i hvert fald ikke til på vejen. Og så drønede hun jo ud i nattøj og med morgenhår og det hele. Så dem, der sad ude i bilen, de blev simpelthen så bange, så de skyndte sig at køre. Dengang de så Vibe. Og sådan kan man jo holde uønsket væk fra Gærde. Det kan man. Jamen Lotte, vi siger tak, og vi ringer igen når. Ja, det gør I vel. Tak. Tak. Jeg får lige en opringning her fra redaktionen. Det er direkte fra Skanderborg Festivalen. Det er Kim Larsen, Kasper Jørgensen, Jakob Rasmussen. Ja. Ja. Det handler om Kasper Jørgensen. Han skulle lige på toilettet. Den toiletvognen lå lige ved siden af teltet. Ja. Kasper Jørgensen, han skulle på toilettet, og der lå toiletvognen lige ved siden af det telt, de boede i. Da Kasper han skulle skylle ud bagefter, så havde han ikke opdaget, at der var nogen, der havde vendt dyserne. Så i stedet for, når man trykkede det skyllede ud, så sprøjtede det op. Ja. 10 minutter senere, der er Jakob Rasmussen set springe i søen med alt tøjet på. Han havde glemt, hvad der lige var sket med Kasper. Og det var det store skyld. Det var det store skyld. I René Cairo. Jeg har lige fået lov til at have en lille pause og komme ind og lave noget reklame for borgerforeningsarrangementer næste år. Nej, tak. Jo, tak. Nej, tak. Det er en reklame for næste års bytorvsjubilæum. Da borgerforeningen næste år fylder 40 år, og der samtidig er bytorvsfest, så har vi fra bestyrelsen efterlyst nogle gode indslag til festen. Der er kommet adskillige forslag, og da det var umuligt at sortere i alle forslagene, så har vi lavet et brag af en fest, og allerede nu kan vi løfte sløret for nogle af begivenhederne.
I løbet af dagen og aftenen vil der hele tiden være musik på skiftende scener. Scenerne vil være placeret i forskellige hjørner af bytorvet, og for børnene så vil der være underholdning ustandsligt af publikum på skiftende steder på pladsen. For de voksne så vil der være mulighed for på store scener at høre Rasmus Seebach. Ved æbletræet vil der være mulighed for at høre Susie og Leo. Det vil lukke til, da Susie ikke tåler sus i skørterne. På scenen over mod Kviksbar spiller Bibi og Sliff, og sidst, men ikke mindst, så spiller DJ Carsten Hansen på store scene ved Betonbanen. Og så af hensyn til, at folk skal kunne snakke sammen, så vil højtalerne denne gang vælge ud fra scenen og ud mod byen. DJ'en han spiller indtil pinsesolen ikke danser. I løbet af musikindslagene så vil det løbende være muligt at se formand Arne Salling danse moderne med fruen. Og for en gang skyld, så er de lovet at gøre det gratis. I skal være hurtige for at få reserveret en billet, der bliver rift om pladserne. Billetterne koster den nette sum af 5.000 kroner per person, og mad og drik det skal købes på pladsen. Overfinding skal jo tjene penge, og vi skal ikke bruge den på pjat. Tak. Yes! Lille søster. Jeg ligger smukker af det. Uha! Det er forfærdeligt, som vi bliver forfulgt. Det er ikke kun brød Søren mere nu. Nej. Nu skal vi også det være vaksom over på ham, den nye prins Jo. Og lurer. Therese, tror de virkelig, vi behøver at være så vagtsomme over for brød Søren? Han virker da så flink og rar. Brød Søren. Ham kan vi ikke stole på. Han sladrer til paven omgående. Der er et eller andet. De finder ud af, at vi ikke er væk. Han satser på, at ølbryggerordenen skal komme og slå slot, når vi er blevet forvist. Yes. Men Therese, tror de virkelig, paven vil give tilladelse til det? Nu har vi i så mange år været sådan et ret troende kloster, og vi har bedt mindst hver 3. time. Han er fuldstændig ligegyldig og lige glad med retstroenhed nu. Han kan ikke kvinder, og slet ikke sådan en stærk kvinde som mig. Nej, han kan ikke lide kvinder, og dermed pasta. Jeg troede, det var fordi, at de Lady Therese havde spærret os nonner inde på slottet. Ja. Og så også lige den der historie med hende, den der gamle nonne, der frøs ihjel. Ja, jeg ved hvad. Det er jo petitesser, når man tænker på, hvad der sker i den katolske kirke nogle dage, ikke sandt? Nej, det har ikke nogen med det at gøre. Han kan bare ikke lide kvinder. Gamle prins. Og ikke nok med pavens bandlysning, så har vi nu også fået den forfærdelige prins Jon på nakken. Man skulle jo næsten tro, han var i ledtog med paven. Ja. Det er sjældent en forbandelse kommer alene. Hvad skal vi gøre? Det er aldrig sjovt at blive fyret, det er givet. Det er især når man selv har betalt for det her sted. For en appetisse er det til i livet. Følge herren og tage de unge kvinder med. Men troen har en pris, og paven er en pris. Så nu rejser vi til paradis. Der kommer altid et kloster og en nonne til. Det hæmmer vi til, og paven han kan nu få et slot. Og tage det er uset og det hele
klostervold, der kommer altid en nonne og en kloster til. Men ingen af delene, jeg vil paven dele med. Der kommer altid en nonne, en kloster, en nonne, en kloster, en nonne til. Jeg hører en gren knække. Jeg tror, der kommer nogen. Hvad skal vi gøre? Hvad skal vi gøre, moder? Nu er det bror Søren. Han vil helt sikkert fortælle paven, at vi bor her nu. Jeg tror, vi skal gemme os. Ja, Kom, vi gemmer os herom. Over bag busken. Ja. I busken der. Det var bare dig, vores gamle trofaste skytte, Niels Arne Hut. Ja, så er jeg rolig igen. Vi troede, det var brødre. Og Søren, da vi hørte den gren knække. Ja. Det var dyret, der faldt. Dyr knækker ikke grene. Jo, når de falder. Men det her dyr, det falder ikke mere. Hvorfor går sådan to fromme nonner så hvileløst rundt herude? Ja, det er vel også blevet forvist på en eller anden måde, skal jeg sige. Men det er nok godt nok 2 år siden, men den gamle pave, han var jo så cement, så han kunne jo ikke. Han opdagede slet ikke, at vi blev vågen, bare fordi der var godt for år. Vil det så sige, at jeg har gået på krybskyttejagt hernede i 2 år, helt uden at vide det? Jo, i værste forstand, men så slemt er det ikke, på lille ven. For herre, han sagde igen, flænger mig så. Det kan godt være, men det gør pensionen ikke. Nå, men jeg må vel også hellere hjem og hente Maxine. Jeg skal jo have dyret hjem. Nej. Se derovre ved sjælderen. Der kommer Broder Søren og lille Karsten Pedel. Nej. Ja, Så må tror du ikke, bare de kan se, der skal hjælpe os. Så lige kan forholde dem lidt, mens vi putter os, ikke? Jo, Det går ikke, hvis de ser os. De beretter alt til paven og den slemme Jon. Jeg skal lige se, hvad jeg kan gøre. Og så lille søster heroppe. Ja, men så er det godt. Goddag. Goddag, Broder Søren, og goddag, lille Karsten Pedel. Goddag. Jeg kan se, du medbringer jagtvåben. Har du skudt noget? Nej, jeg skyder ikke noget hernede. Nej, jeg har fået ny bue og pil. Og det eneste, jeg har ramt, det er bare det træ, jeg øver mig på. Nå, det var nok også godt nok, fordi at den nye store kapital, som er kommet til, de har jo overtaget jagten i skoven. Og de har mistanke om, at der foregår krybskytteri hernede. De har faktisk bedt mig om at holde lidt udkig efter. Hvad så, har du fanget nogen? Ja, det har jeg faktisk. Men det var så pension, det fangede. Og da det er ham, der ejer det hele, ja, så er jeg så blevet gjort fredløs nu. Hvad så med dig, lille Karsten? Er du også blevet gjort fredløs? Jamen, det ved jeg faktisk ikke. Fordi det var jo Lene Therese, der ansatte mig. Og nu er hun forsvundet. Bortvist af paven. Det var jo nogle mærkelige noget. Det var sådan nogle fromme mennesker. Ja, det var en værre redelighed. Hvad var årsagen? Ja, men jeg tror, at nonnerne simpelthen var blevet for fromme for paven. I gamle dage, der kunne de jo tjene penge på udlejning og restaurant og refugium. Nu lavede de jo ikke andet at bede og spise og bede og spise og spise og bede. Det var jo ikke andet udgifter på det. Det
det passer jo ikke helt. Altså, jeg har i hvert fald betalt jagtleje. Altså, godt nok i naturalier. Jeg har jo skud i bøssen. Ja, vi kommer til at savne de unge piger der. Det var noget flot, der ligesom flagger over de landskaber. Ja. Det var det. Og det er lidt her på det sidste, så fik de også lidt lov at komme lidt mere ud. De så den både inde i Derejl og også i Grenaa. Vi kunne ikke blive ved med at have den for os selv. Så... Vi står her tilbage med vore minder og fromme minder, som nu forsvinder. Der var altid kaffe og så kage og glade dage. Det var en fryd. Når den hun var fri, det mente jo godt kan lide, og så sagde hun ikke en lyd. Vi drømmer os tilbage til den gamle abbedis, der var bier i hovedtal. Og vi behøvede ikke huske på, hvis der var hvis. Det var godt at være her. Nu er der ikke mere godt til mave, og ikke mere nonnekissemis. For ham der ved jo om de kalder have, fyrede vor abbedis. Ja, Ja, der er heller ikke noget imod det som sådan. Hvis blot de betaler. Jeg vil ikke have nogen i min skov, uden der er betaling for det. Har vi ikke betalt? Jo, jeg har betalt. Jeg ved, jeg har betalt. Det er nemlig mig, der bestemmer det hele. Og hvis ikke jeg får betaling, så er det ud af min skov. Men hvad er grunden med jer to? Jeg har to, at jeg har gjort fredløse. Hvad laver I her? Jamen, vi var nede og motionere. Det har vi jo stadigvæk lov til. Det er ikke de nye redskaber hernede. Ja, det er trods alt byens folk, der har lavet de baner. Og den gamle ejer, hun så med velvilje på byens befolkning. Ja, det kender jeg ikke noget til. Jeg ved bare, at det hele er mit nu. Og hvis ikke der falder betaling med det samme, så er det ud med jer alle sammen. Betalte du ikke? Jeg har betalt for salg. Og din far har din far betalt? Din undtager lille søn. 10 usle kvinde. Som ny herremand i denne by har jeg andet at tænke på en blot mit ry. Jeg købte for at tjene profit, ikke for at støtte gratis form og fedt. Ikke for at støtte gratis form og fedt. Så jeg tjener penge på folk, der er i min skov, så er det kun folk med penge, der får lov. Fordi han tjener penge på folk, der skov, så er det kun for folk med penge, der får lov. Hvad er han? Min mor er han. Brød og søn. Som grøn millionær, jeg snart fik lært det at tjene penge, det var ikke så svært. Købte billigt, og jeg solgte kun, hvis jeg kunne tjene